Hvad går elitehold ud på? Altså elitehold, det er et tilbud fra skolen, som går ud på, at man kan komme og melde sig på et hold, hvor man laver noget, som man interesserer sig for. Man kan komme på musicalhold og spille noget musik, hvis man interesserer sig for det. Og så kan man komme og lave noget medieproduktion, hvor man lærer at klippe og filme og sådan noget, hvis man interesserer sig for det. Det kræver, at man kan finde ud af at lave sine lektier og komme til tiden. Det har ikke nødvendigvis noget at gøre med, hvor god man er fagligt, altså hvor god man er til dansk eller matematik, men at man kan finde ud af at møde op på tirsdag. Ja. Hvorfor har I så med på elitehold? Det er nok fordi vi faktisk selv har lyst til det. Det er noget, vi interesserer os for. Man har altid forestillet sig at lave sin egen musical og vise det for verden. Så. Lærer I noget? Ja, altså inden for det emne, vi har valgt at lave, men i hvert fald sådan det. Og kan man så bruge det i undervisningen, som det her medienød, vi har nu? Der tror jeg sagtens, man kan bruge det i fremtiden.